Det er min kat, som har fanget en mus. Og han leger nu med den, som I kan se. Vi skal være meget stille, så vi ikke forstyrrer ham. Vi skal være rigtig stille. Nu knæser det lidt. Hvad så YouTube? Det var bare lige en lille video om min kat, som fangede en mus. Og så knaser det lidt til sidst. Men jeg håber, I nåede videoen, og smid et like og en kommentar. Og subscribe for flere af den slags. Og så videre. Og så videre, og så videre. Når man Dark Productions her. Peace out!